God søndag aften. Så laver vi den bare et par dele i dag. Den er kvart over 8. Der er tid, jeg skal se TV-avisen lidt længere, se Netflix, som er blevet hele tiden afbrudt af det her. Jeg prøver at tømme de der kommentarer. Det her er defekt, så de der videoer kommer jeg til at miste. Så der mangler en mere. Så skal jeg bare frem til morgen mandag. Mit måned starter først, sådan, når min husleje er betalt, og det bliver det i morgen. Så må betale, og så glem de penge der. Betale de afdrag og glem de der kreditkort. Skal i gang med min diæt, så det bliver ikke så sjovt. Jeg kan ikke spise noget, må ikke bruge nogen penge. Så det bliver ikke så sjovt. Nu så er det også godt gråvejr selvfølgelig. Så det bliver sikkert sådan en måned, juli måned med gråvejr og regnvejr. Og jeg skal sulte og ikke må bruge nogen penge og sådan. Men det bliver så bedre, når jeg kommer igennem det til næste år. Så vil jeg være tyndere og have nogle flere penge og sådan. Men så er det ikke sikkert, at jeg lever næste år. Så det kan også være, at det her kan også være det, min sidste sommer, det ved man jo ikke, jo. Det kan også være min sidste sommer i mit liv, hvor jeg heller ikke kom nogen steder. Så jeg gider ikke at tænke på det nu vil jeg gå i seng igen.